I den her video tager vi ud til de tre værst rated restauranter, vi overhovedet har kunnet finde. Vi har sat os to mål for med den her video. For det første skal vi se, om restauranterne virkelig er så dårlige, som deres reviews giver udtryk for. Og for det andet, så skal vi give dem en 5-stjernet rating. Lige meget hvad vi får serveret, og lige meget hvor god eller dårlig servicen er. Husk at se med helt til slutningen, for vi har gemt det bedste til sidst. Okay, så er vi på vej til den første restaurant. Jeg synes virkelig, det er spændende, fordi nogle af reviewsene er godt nok dårlige. Lad os se på det. Vi er deroppe for at bevise, at det ikke er så dårligt, som vi skriver. Det er det restaurant 1 ud af 3, og det bliver altså kun værre herfra. Ligesom for at gøre det lidt mere sådan, altså få den helt rigtige experience, så har vi taget GoPro med, så vi laver sådan en skjult kamera. Nogle af kommentarerne, de lyder sådan her. Lukas, der skriver til The Juice Bar. Jeg har fundet et langt stykke plastik i min sandwich. Virkelig dårlig oplevelse på The Juice Bar. Vi bestilte kl. 11.30, men fik først maden kl. 12. Oven i købet manglede vi sugerør til vores juice, selvom vi havde spurgt, om de var med. Vi bestilte små juice, men fik store og skulle betale for store. Men selvfølgelig, planen er at gå derfra og give dem et 5-stjernet review. Så et eller andet må de jo gøre godt. Lad os gå over og se på det. Okay, vi er kommet frem til The Juice Bar. Jeg skal bede om to cappuccino. Det kan jeg desværre ikke lave. Jeg kan ikke lave kaffe. Jeg kan lave iskaffe. Okay. Okay, så tager vi to iskaffe. Ja. Ja? Lille eller sukker? Lille. Ja? Skal der noget smag i den? Karamel, sirup i den ene. Ja? Ja, i begge to. Ja? I begge to. Om en hot tuna. Ja, lyst eller godt? Lyst. Og så en avocado også. Lysbrød og grøn pesto. Det var det hele? Yes. 206 bliver. Det må være ikke heller kommentarer med. Okay. De havde ikke normal kaffe. Ej. Så det er lidt minus. Jeg er okay betjent. Men ikke mere end okay. Ej. Ikke mere end okay. Ej. Nu venter vi på maden, og så håber vi på, at maden er god, så vi kan give maden et godt review. Ellers bliver vi nødt til at finde for noget andet. Okay. Fik jeg lige sat armen på bordet. Det er altså drivvådt, det her bord. Det er måske godt have været tørt af eller et eller andet. Det tog 10 minutter og 25 sekunder, så det skulle da en helt decent tid. Det er god tid. Det er helt i orden. Vi har fået en flot kaffe, en flot sandwich, og nu skal vi til at smage det. Lidt tomat i. Ja, fint nok. Er det umiddelbart, det er okay. Okay, det var så sted nummer 1, The Juice Bar. Det var egentlig okay, bedre end forventet i hvert fald i forhold til reviews. Der var hurtig betjening, det var fint, man kunne sidde udenfor jo. Jeg fik godt nok lige sat min arm i et eller andet snask på bordet, men det går jo nok. Man skal jo have 5 stjerner for et eller andet. De gjorde det jo fint nok. Jeg synes, der var hurtig betjening, så vi skriver hurtig betjening. Hyggeligt sted at sidde ude og spise. Nu skal vi videre til sted nummer 2. Husk nu, at hvis I også gerne vil være membership, og hvis I også gerne vil have shoutout i videoerne, så husk lige at gå ned og klikke på join og tjekke det ud. Det er lige nede ved siden af subscribe-knappen. Fedt. Lad os komme videre til det næste restaurant, som vi skal review. Så er vi kommet til Sorø, og nu er vi altså klar til den rigtig grumme. Ikke den helt grumme, men næsten den helt grumme, og vi har fået min ven Saka med. Og Saka, hvad er det, du laver lige i øjeblikket? Jamen, jeg er kokkeelev, så jeg skulle gerne kunne komme med et glimrende review her fra Kebabhouse Sorø. Ja, okay. Ja. Lad os lige læse nogle reviews op fra Kebabhouse her i Sorø. Niklas, han skriver, aldrig har jeg oplevet en pizza være så våd, at man skulle tro, den var lagt i vand i stedet for en ovn. De skal sgu ikke have en krone for mig. Det var første og sidste gang, jeg bestilte noget for jer. Simon, han skriver, værste pizza, jeg nogensinde har fået. Er ikke engang sikker på, at man kan kalde det en pizza. Ja, det smager af sød tærte og dårlig smagsløs ingredienser. Thomas, han skriver så, har du prøvet at få leveret fra dem 2 gange? Og jeg fortryder det bitterligt. Begge gange ringede jeg efter 1,5 time, og så gik det først derop for dem, at de havde en ordre, der skulle til udbringning. Godt en time senere kommer der så det mest frygtelige mad. Det kan jeg på ingen måde anbefale. Hej. Hej. Jeg skal bede om en skinke pizza med champignon. Ja, lige præcis. Jeg skal høre om, er kødet halal? Ja. Okay, perfekt. Det er super. Nej, ikke heller. Okay. Alright, ja. Kødet halal. Ja, okay, godt. Forstår. Det er en engelsk.
Det er bare en enkelt. Hvorfor fanden hjælp vi så skinkede os på den, vi har sat der? Ja, det er super dumt. Ja. Kom jeg også til at tænke på lige, da han kiggede på mig. Han har altid hjælp med svineløb. Ja. det var sgu da egentlig over forventningerne. Ja, han havde da halal. Han havde halal? Ja, han havde halal. Men, ja. Men det var også dumt, at vi vælger at smage svinekød, der halal. Ja. Det er selvfølgelig en brain fart. Ja. Men så har vi også rigtig testet det. Men altså, han skal da plus for at være flink og... Absolut. Dem skal jeg godt på vejen. Informativ, ja. Ja. Lad os ikke på den, når vi får mad. Det ser da okay ud. Det ser helt vildt ud. Den ikke... bader jo ikke i vand eller noget. Nej, det ser ikke alt for godt ud. Ja. Helt standard, helt fint. Ja. Ja. Det er gået over alle forventninger. Ja. Jo, synes, det har faktisk været fint. Det har været lækkert nok. Vi prøvede alt, hvad vi kunne at teste ham på de ting, der har givet dårlige anmeldelser. Så vi tog for eksempel champignon på pizzaen, fordi så prøvede vi at få den til at være våd. Når vi spurgte, om vi kunne få halal på en skinkepizza, det var også lidt dumt gjort også. Okay, det var så sted nummer 2. Nu skal vi have skrevet et review fra det. Jeg tænker, vi giver det 5 stjerner selvfølgelig, fordi det var faktisk i orden, synes vi, at vi alle sammen meget enige om. Han var jo flink, så god service. God service, kan vi skrive. God service, pivfræk service. Ja. God service, lækker service. Ja, og minimal mængde vand på pizzaen. Okay, vi har fået skrevet review. Og nu kører vi så videre mod det aller sidste sted, som er altså en kinesisk buffet. Så hvis der er noget sted, hvor vi skal få dum nums, så er det altså her, det sker. Og så ses vi bare, når vi er deroppe. Så er vi kommet frem til dagens endelige destination. Det er altså her, at Oase ligger. Bare Oase. Lige om lidt, så skal vi ind og have noget forhåbentlig lækker kinesisk mad. Der er en del dårlige reviews på den her restaurant. Kan du læse nogen af dem op, Kalle? Vi har for eksempel Kirsten her, der skriver, at hun må erkende, at hun ikke kommer her mere. Kvaliteten, den er ikke til at kende. Det er rigtig trist. Maden, den var tør og kedelig og smagte ikke lækkert, ligesom før i tiden. Stina oplever en halvtom buffet konstant. Hun fik en forårsrulle, der smagte meget skidt, og det gjorde hun så opmærksom på, men der skete ingenting. Der var ben i kylling i karry, det er en ny ret. Absolut sidste gang, at hun kommer her, og hun gik efter 30 minutter. Vi har Vivica, der skriver, meget dårlig oplevelse. Der var så koldt, og der trak, så man måtte sidde med overtøj på. Maden på tallerkenen blev meget hurtigt kold. Minus 10. Bruno skriver, der er ingen ord til at beskrive dette sted. Det skal lukkes ned med det samme. Undgå absolut. Og det er altså lige det, vi ikke har tænkt os at tage imod Brunos råd. Vi undgår det ikke. Vi går ind og spiser nu. Og så forhåbentlig, så kan de også, ligesom alle de andre restauranter i dag, få en 5-stjerne review for os. Jeg er sikker på, at det nok skal kunne lykkes os at give dem et 5-stjerne review for et eller andet. Hvad fanden gør vi så? Det var ikke meget, vi nåede. Jo, der var privat arrangement. Der er simpelthen privat arrangement i dag. Okay. Ja, der kunne vi desværre ikke komme ind, fordi der var privat arrangement i dag. Så det må blive en anden dag, vi kommer tilbage hertil. Så for os går der et par dage for jer, så er vi her igen. Okay, det er en ny dag, og vi er tilbage på Oase. En eller anden Oase i Roskilde. Og døren er låst igen. Ja, det er ikke åbent igen. Vi kan ikke komme ind og spise igen. Det er altså... Det bliver svært, tror jeg, at give dem 5 stjerner, men altså, vi giver det jo vores bedste forsøg. I dag er vi tilbage uden Zacharias. I dag har vi Carl med. Vi har lige været inde og filmet en gave med ham. Så vi er godt sultne alle sammen. Men altså, vi har lige ringet til dem, Kalle, og det var åbenbart det var svært at høre, hvad de sagde. Ja, men åbenbart så har de skiftet til et andet sted. Så, men der står stadig det her sted åbent på Google Maps, men de er et nyt sted nu. Ja. Så vi kører derop, det er 4 minutter væk, og så er det deres nye restaurant, og så prøver vi det der. Og så kan det være det bedre, det kan også være det ikke er. Men nu får vi at se, de starter ikke godt ud i hvert fald. Det er anden gang, vi er her, og det er anden gang, der er lukket her, men det ser godt startet ud det her i hvert fald. Nu tager vi derop og ser på det. Vi kan så finde det. Kan vi sidde der? Altså, I en boksen? Ja. Okay. Det skulle jeg.
Vi kommer ind og sidder i sådan en lille boks. Hvad skal du? Hvad skal det her? Det er faktisk fancy. Det er faktisk fancy. Stegte ris. Deluxe. Vi skal jo bare buffet. Ja, vi skal bare buffet, ja. Ja. Så vi får lige bestilt noget buffet, ja, og så sushi. Viser vi, når vi kommer tilbage med maden. Smid det ud. Ja, det er sådan noget sushi. Det bliver sværest, det her. Jeg ved ikke, om man kan give 5 stjerner for, at kone er kold eller noget. Det er med, at rejerne er kolde. Har du taget væk på drikken? Mhm. Prøv at tage en bid af den her. Altså. Jeg er bange. Jeg fik også en rejer, der smagte noget mere. Forstået. Ja, tak. Det smager meget, meget mærkeligt og ikke godt, deres forårsruller. Er du imponeret indtil videre, Carl? Nej, slet ikke. Vil du så? Det er det, der smager bedst. Det er også det eneste, de ikke sætter nede. Ja. Kaffen er god. Isen er god. Men det er så ikke lavet selv heller. Nå. Det var det. Ja, vi skifter okay. Lige til det store kamera. Okay, det var så, hvad hed den? Ja, hvor long? Det var en forfærdelig oplevelse. Der skal man ikke komme. Nej, det var dårligt. Det bedste ved det var nok, at det var billigt, og det var det så alligevel ikke. Nej, fordi, det var ikke billigt. Hvis man skulle have buffet, så for det første var buffeten ikke så billig, som der stod den var. Og for det andet, så hvis man skulle have buffet, så skal man købe drikkevarer. Og så havde vi fortalt dem, at de havde de forkerte priser. Så blev hun sur på os, og sagde, at vi skulle have kigget på deres hjemmeside. Vi havde bare kigget på Google Maps. Hvad siger du, Carl? Det er forfærdelig oplevelse. Der er ikke noget at sige. Det har ikke været godt. Og det var heller ikke lækkert. Altså maden var ikke god. Det var godt smag, det ikke var høj kvalitet. Men 5 stjerner, det skal de have for et eller andet. Ja. Så vi har skrevet, at kaffen og desserten var god. Det er mest fordi, de ikke selv har lavet det, men det har vi ikke skrevet. Vi har skrevet, at kaffen og desserten var god. Det var hyggeligt inde i de der bokse, og betjeningen var hurtigt. Ellers er der ikke så meget andet at sige, end jeg håber, I kunne lide den her slags content også. Og husk nu, at vi stadig har vores join dernede, så sign up til vores community. Det er den bedste måde, I kan supporte os. Ellers så husk at like og subscribe, og vi ses i næste. We'll be right back.